Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing. Og whoop fucking whoop, Giantcraft har fået et nyt prison. Hej folkens, og velkommen til. Så skal vi til i gang med noget prison igen. Og det er lidt anderledes den her gang. Det er stadigvæk inden fra Giantcraft, men de har altså fået lavet et nyt prison, og det ser faktisk ikke så slemt ud. Vi kan se lige nu, så er vi ikke så mange, der er online. Det er fordi, at det sådan set er helt splinter nyt. I hvert fald, IP'en, den står nede i jeres højre hjørne, Giantcraft.dk. Og sikke en flot bus driver, der er her. Hold det hele op. Men i hvert fald, vi skal til at videre. Som I kan se, så er der nogle strisser her. Og jeg tror, de sørger for, at du ikke sådan lige bare sådan forsvinder. Ja, det er sådan. Ja, det den her vej, ja, okay. Boom. I hvert fald, det her prison, det er bygget med, at man skal have 1,9,0, ikke noget 1, ikke noget 2, ikke noget 3, men 1,9,0 inden for at spille det. Og her, der kan man aflevere sin ting, og sådan noget ulovlige ting, men det har man jo ikke, når man lige kommer derind fra. Men lad os gå videre og se på det hele. Bum, bum. Her har vi så lobbyen, hvor man blandt andet kan se, hvad der er af ulovlige ting, og det er sådan meget det samme. Du må for eksempel ikke have et skjold, du må ikke have has, du må ikke have coke deroppe. Du må ikke have det her på, åbenbart. Læder derimod, det må man gerne have. Spændende, spændende. Og så er der en kantine, jeg ved ikke, om man eventuelt kan købe noget mad herinde. Lad os lige prøve at se på det. Der er i hvert fald noget shop. Check. Må jeg ikke åbne? Nej, må jeg ikke. Skal jeg gå herind så? Der. Der kan man købe steak for $5. Baked potato for $1. Og mushroom stew for $1. Men det er altså ikke ligefrem penge, jeg har mest af. Men fordi jeg er sådan en dygtig fange, så har jeg jo selvfølgelig fået en VIP-celle. Bum. Og det vil jeg vise jer, hvordan den ser ud hernede. Det er ikke der, hvad det er. Besøgslokaler. Nej, der kan man komme og besøge mig. Fedt. Vi har pigeceller, det her op. Og hold kæft, en flot fyr, der står der. Hold da helt op. Så derfor går vi herind. Og alt det her plads har jeg bolder mig på. Det er ikke lige så godt som, som i den anden, fordi der havde vi jo fandme næsten flere etager. Men her, der kan jeg virkelig få bygget noget lækkert noget, så det bliver spændende. Så skal vi ikke bare se at komme i gang med at få lavet noget, med at få lavet nogle penge? Boom. For at få lavet nogle penge, så skal jeg ud i min rank, og jeg starter jo i fra top med her. Det må så være sort rank. Det er simpelthen farver, der navngiver ranks på det her, så der er sort. Der er gul, der er rød, der er blå, og der er grønt til allersidst. Og hvis vi så går herindad, så kan vi se her, at der er sådan på gulvet, der er der sådan nogle forskellige farver, der sådan fortæller, hvor de der forskellige ting de er. Og hvis man ranker op, så hvis du har adgang til din gamle afdeling, så tager dine ting inden. Okay, det vil sige, hvis nu jeg har en celle i sort, og jeg ranker op til gul, tror jeg det var. Var det gul? Jo, ranker op til gul for 50k, så mister jeg min celle nede i sort. Og ja, sådan går det vel hele vejen, at ja, det er sådan, det er. Men nu er jeg jo VIP, så jeg har min celle herhenne, så det skulle ikke være noget problem. Ellers så er man herude i hjarten her. Det er da sådan set fedt nok. Og der kan man faktisk tage dem her. Bum. Nej. Vi kan lige tage sådan en bitte kaktus her. Fordi det kan jo være, at vi kan sælge skidtet. Og se, der har allerede været nogen her og tage dem. Men så ellers Black Market, lad os lige prøve at se, om vi kan finde ud af det. Og der kommer man ind til gul åbenbart, og grøn derovre, rød derovre, og så, ja, jeg ved ikke lige helt, hvordan det fungerer. Men det skulle vist være hernede. Ingen adgang, nedstyrtningsfare, indtrængen medfører hård straf, det er lige mig. Og så, er du sikker på, at du gør det her? Du er blevet advaret. Okay, super duper. Så er der en dørmand derhen. Jeg ved ikke lige helt, hvad fanden han gør. Nu dør jeg. Der. Lad være. Nej, lad være. Jeg skal ikke dø nu. Åh, pjuha. Det var godt. Der er vand her jo, for helvede. Ja, okay.
Det var så en teleport, åbenbart. Ja, GG, men så ved vi i hvert fald, hvad det virker. Men det er altså dernede, hvor du kan sælge din ting. Men skal vi ikke bare se at komme på arbejde, og det er bare at følge det sorte her. Så let's go. Bummer her, der kommer det sorte så hen. Super. Så løber man bare fremad. Og så kommer man herhen, hvor der står en lille politimand, der er klar til at hjælpe en. Og det er sådan set også fedt nok. Men der er altså PvP her, så man skal lige skynde sig herind over. Bum. Så er der ikke PvP mere. Nå, det der så sker nu, det er, at vi skal ud og mine. Jeg har ikke nogen penge til at købe noget for. Jeg vil gerne have sådan en egen pickaxe for 100. Men det kan ligesom ikke lade sig gøre. Så derfor går vi ind, altså vi kan sælge noget clay her, det får du 0,10 for, og kul, og blok og kul, og cobblestone. Men det eneste, jeg sådan set kan tage med hænderne, det er jo clay, så må vi jo i gang med det. Så jeg fik lige en 3 stacks af det her clay her. Så det bliver rimelig spændende at se, om vi kan få noget ud af det. Lad os prøve at se her selv. Kan man så bare sælge det hele? Click to sell. Men det er bare sådan der. Ah, det er sådan man gør. Okay, fair nok. Bum. Hvor mange penge har vi så? Så har vi 19,2. Har vi råd til sådan en der? Ah, 25. Så vi skal have lidt over 3 stacks af det clay her. Ej, hvor irriterende. Så det er bare igen ud i larmen. Og så bare hygge sig. Yay! Sådan der. Jeg fik købt 2 mere. Så det vil sige, at eller ikke fik købt, jeg fik lige fat i 2 stacks mere, så det vil sige, at vi burde faktisk have råd til en stone pickaxe, hvis jeg da ellers kunne finde ud af, hvor shoppen var henne. Den er herovre. Fed. Men i hvert fald, som I kan se, så er min den dejlig store, og den resetter sådan okay, altså ja, inden for 10 minutter nu. Så det er jo sådan set det er en god måde at tjene penge på, men jeg tror også godt, jeg ved, hvad det er, man skal tjene penge på, hvis det er. Vi har $32 nu, og så tager vi lige noget stone her, bum, og så går vi ud og leger med de store blocks nu. Sådan der, så fik jeg lidt af det hele her, inden for, hvad, ja, 7 minutter cirka. Men i hvert fald, jeg fik brugt min stone pickaxe, tænkte lidt på at se, hvor meget man kunne tjene på og gå efter det. Og som I kan se, så er jeg gået primært efter de her sådan, kulblokke og kul, og så til allersidst så sådan bare sige, fuck det, jeg tager også det her clay her. Men nu skal jeg lige finde ud af, hvor det var. Det var herovre shoppen var. Og så skal vi prøve at have solgt noget af alt det her skidt og kanal. Og lad os se, hvordan det ledes. Det kommer til at gå. Altså, vi kan sælge dem her også. Nå, okay, det vidste jeg så ikke. I hvert fald 2 der. Og dem her. Bum. Så har vi noget kul. Bum. Og der. Og så har vi, hvad? 35 penge. Nå, 225. Nice. Det vil sige, at vi har faktisk råd nok til at kunne købe sådan en her, hvis det skulle være. Men det venter vi lidt med, fordi nu skal vi altså, vi skal have gang i konkurreringen hjemme i cellen. Så derfor skynder vi os den her vej. Der er ikke nogen herude. Bum. Og så er vi tilbage,
hvor vi sådan set startede. Jeg ved ikke, hvor fanden vi... Nå, okay, så kommer vi tilbage dertil. Ah, smart. Så derfor går vi her tilbage. Pum. Og så løber vi ellers bare den her vej. Det gør vi så ikke. Vi løber den her vej. Yay. Okay, der er ikke nogen herude. Man skal nemlig være opmærksom på, at der er altså PvP herude, gutter. Det gælder om at passe på. Se om vi kan få solgt noget af det her. Se, det må være herovre. Okay, lad os prøve at se. Der er helt stille. Okay, så ud til, vi godt kan være her. Super. Okay, vi prøver. Sådan der. Sådan der, sådan der. Og whoopsie, så er der ikke PvP mere. Puh. Nå, lad os se her. Kan vi sælge noget af det her? Cactus Green. Ja, det skal jeg så bruge en ovn til at lave, eller hvad? Og jeg har også noget her. Ej, noget møg. Nå, lad os se. Vi skal købe 1500 for noget vand. Virkelig. Og kul kan vi også købe. Ej, og 500 for det der. Jeg har jo slet ikke penge nok. Ej, hvor noget møg. Og sand 250. Bottle of Enchanting. Og Oakwood. Ej, hvor er det godt nok noget skidt. Det er noget skidt, så vi er faktisk nødt til at gå tilbage og, og tjene noget mere. Vi tager den her hemmelige udvej her, fordi det går altså bare lidt hurtigere. Så det vil sige, at her i det her spjæld her, der skal jeg virkelig ud og arbejde for at få tjent nogle penge. Og det er sådan lidt irriterende, men sådan er det jo nu engang, desværre. Men i hvert fald, jeg håber på, at du har lyst til at se med, og jeg håber på, at du vil se med næste gang. I hvert fald indtil næste gang, folkens. Hej hej.